Thomas. Konsekvens, sandhed, 1%, 2% eller 3%. Klokkeværk, spred eller sammen. Jeg er så glad for spredet jo, men altså... Sandhed, tror jeg, der, men det er vist der, vi er. Nej, det var vi. Så skal vi høre en sandhed jo. Nej, Tobi, så skal du finde på en sandhed, Thomas. Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan godt til at spørge ham. Jeg skal spørge ham om noget, han skal svare over det. Jeg kan godt sige et eller andet random der. Men jeg er en random sandhed. Jeg vil gerne høre random sandhed. Random facts. Yes, jeg vil høre random fact. Det kommer sgu ikke langt med dig. Vi er her endnu. Jeg er rimelig sikker på, at jeg aldrig har haft mere end 30 promille. Okay, hvis det er sådan noget, vi kører, så skulle jeg nok have været konsekvent at spørge om. Nå, nu siger du konsekvent. Ja, Toge. Konsekvens. ja. Og kan man byde folk en kategori, eller gør de det bare? Må jeg troede, du havde budt mig den der. Det ved jeg ikke. Det er så ulækkert. Så skal du drikke. Så ulækkert. Er min konsekvens til dig? Det er så ulækkert at sidde og drikke øl. Jeg skal ikke drikke din konsekvens til mig. Yes. Det er helt sikkert. Du skal drikke min konsekvens. Så man går du ikke lige ud af elevatoren et øjeblik. Og vi er nu tilbage efter, at Andreas her har drukket min konsekvens. Det er rigtigt nok. Hej. Men du kan gerne gå ind for. Hvor skal du? Skal du i kælderen? Tredje? Nå, for sådan. Så kender du da nogen, der bor her nu. Jeg kender altid dem, du bor. Det er fornemt sted, jeg har fundet. Jamen det er det. Det er det bedste druksted, der er i byen. Så hopper jeg ud igen. Yes, jamen det var så lidt. God fornøjelse. Ja, det er hyggeligt. Ja, tak nu. Det er relativt pænt op i forhold til anden sal.